Min og Gorans tur til Kurdistan her i januar, hvor vi var nede og besøgte nogle flygtningelejre i landet. Jeg har sammensat nogle billeder. Jeg har ikke rigtig planlagt, hvad jeg vil sige, så det kommer lidt sådan fra leveren af. Og alle billederne, de betyder noget helt særligt under alle omstændigheder. Der er mange historier i dem, og jeg vil prøve at komme ind på så mange af dem som muligt. Jeg starter oplægget lidt med at lige at sige, hvorfor at jeg skal tage til Kurdistan. Hvad får en dansker til at tage derned? Og det kommer så af, at jeg har et lille firma, der hedder Integrationsinfo. Jeg underviser fagfolk i de kulturelle og religiøse aspekter i integrationsarbejdet, blandt andet, men også omkring de her nytilkommende syriske flygtninge, som vi får i hovedtal af heroppe i øjeblikket. Og jeg har arbejdet med flygtninge i mange år. Jeg tror, det er indtil 14-17 år efterhånden. Og jeg synes, jeg manglede lige netop det her at fornemme, hvad folk kommer fra. Når jeg nu skulle stå og slå mig over for alle de her fagfolk, så har jeg jo en masse praksiserfaring på mange måder, men hvad er det egentlig, folk kommer fra? Og det bragte mig på, det var nummer 3 tur ned til de syriske flygtninge, eller fra konflikten i Syrien og Irak. Og de 2 første gange, der har jeg været i det østlige Tyrkiet, men efterhånden så blev det lidt for usikker for mig at være der, på grund af kidnapningsfare fra de her IS. De er overalt i de områder. Og så begyndte jeg at kigge mig om efter et andet sted at tage hen, og så tænkte jeg Kurdistan. Der har jeg altid haft et drøm om at komme hen. Og grunden til, at jeg skal derned, jamen det er fordi det her Søren Kierkegaard, han skrev her i 1859, det er sådan set på den måde, jeg arbejder og helst vil arbejde på. Han sagde, for i sandhed at kunne hjælpe en anden, må jeg forstå mere end ham, men dog først og fremmest forstå det, han forstår. Når jeg ikke gør det, så hjælper min mere forståelse ham slet ikke. Så derfor var det vigtigt for mig at komme ned og se, hvad er det for nogle forhold, hvad er det for nogle historier, de her flygtninge har med sig derovre. Jeg stod der og manglede en rejsevillig kurder, og tænkte, hvor finder jeg sådan en? Og så jeg, der var en demonstration mod IS. Og så selvfølgelig ind og støtte op om det, og så jeg nogen, der stod med et kurdisk flag. Og så over til dem, det var faktisk sammen med Rafet herovre, over til dem og høre, kender I en kurder, der gør noget i nødhjælp og har lyst til at tage med derned? Og så var der ham, den lille skaldede mand derovre. Det var Goran. Det er mig. Så Goran snakkede jeg lige kort med, at vi udvekslede telefonnummer, og så gik det op for mig, at Goran han faktisk mente det, fordi han ringede og fulgte op på mig. Jeg havde sådan en travlt i firmaet, så siger han, hvad det der rejsen dernede, mente du det? Ja, det gjorde jeg, og så har vi taget den derefter. Så Goran han har været med mig og været en fantastisk hjælp på den rejse. Det ville slet ikke have været det samme uden det netværk, og uden også det kurdiske miljø herude, der har hjulpet mig med noget netværk, så familien har ligesom taget hånd om mig dernede. Men vi skal lidt videre. Jeg har lige nogle tal og fakta. Det gør jeg jo meget i som sådan en konsulent. Alle de her ting. Men vi har i Danmark modtog vi 14.815 asylansøgere. Og heraf var de 7.185 fra konflikten i Syrien og Irak. Af dem, der er der 4.665, der har søgt om familiesammenføring. Så derfor får vi enormt mange for den her konflikt, og derfor er det også vigtigt, at vi prøver at tage hånd om og få dem hjulpet så godt som muligt helt fra start af. Alle billederne er nogen, som jeg har taget på rejsen. Jeg er lidt amatørfotograf en gang imellem, og dem bruger jeg dels i undervisningen, dels bruger jeg Facebook, ligesom til at gøre opmærksom på flygtningens situation, fordi her i Danmark, der er det jo bare en flygtning-indvandrer, når vi snakker om de her flygtninge. Vi har ikke rigtig ligesom følelser med, hvad vil det egentlig sige? Og derfor prøver jeg at gøre mit. Det er ikke så meget, jeg kan gøre, men lidt bliver det der til, i forhold til at få folk oplyst om, at der er altså noget med i bagage. Der er flere grupper af flygtninge, jeg har mødt på mine rejser.
Og der er dem her, der klarer sig selv, og det er primært dem, som jeg har mødt i Tyrkiet i de første rejser. De er flygtet fra krigene, før det ligesom er blevet for voldsomt. Så de har fået nogle midler med ud. De sidder ofte i lejligheder ude, eller på landets butikslokaler og har lejet sig ind der. Børnene går ofte i skole i lokalsamfundet. Og de har også forholdsvis råd til lægebehandling og alle de ting. De klarer sig faktisk rigtig godt. Og det er ofte den gruppe, vi har set i hvert fald komme til Danmark her i starten. Den næste gruppe er dem, som er flygtet fra krigen, virkelig, og bor i de her meget ordnede lejre, hvor vi har alle nødhjælpsorganisationerne inde og hjælpe. Og der er sådan forholdsvis ordentlige forhold. Ja, det står aldrig til jo, men man bor rimeligt, og der er toiletforhold, sanitetsforhold, bad og alle de her ting, som man kan klare sig. Ofte så er der også nogle små tilbud til skolerne, eller til børnene, men ikke, det er helt voldsomt. Her er mange syge, men man har adgang til lægehjælp. Problemet det kan være at have råd til medicin og så videre. Her er man også noget afhængig af at skulle arbejde for at ligesom brødføde sin familie. Den sidste gruppe er den, der optager mig allermest. Det er dem, der slet ikke får hjælp. Det er dem, jeg brænder allermest for. Det er dem, der bor ude i vejkant, som bare er flygtet over hals og hoved. Der er ikke råd til, at man kan tage sig af alle i områderne. Og derfor opstår der sådan nogle spontane flygtningelandsbyer, og de kan godt være op på en 30-40.000 mennesker, der bor i noget fuldstændig intimistisk, uden toiletforhold, uden sanitærforhold af nogen som helst der. Man kan ikke få bad, man kan ikke få alle de her ting. Og det øverste billede har jeg lige taget med, fordi det er ikke kun i Kurdistan, at den er gal. Det er den i Tyrkiet, det er den i Libanon, det er den i Jordan. Det er stort set det samme. Det øverste billede, det er fra Tyrkiet, og det nederste billede, det er fra Kurdistan i Doğu-provinsen. Det her, det er oppe omkring, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder i Tyrkiet lige nu, oppe omkring Kilis området, det er jo også Kurdistan, bare i Tyrkiet. Så, men nu vil jeg vise nogle billeder her, og det her, det er sådan et typisk billede ind i gennem et telt, hvor der sidder en masse børn. Det er den måde, man lever på. Goran og jeg var dernede i januar. Der var det koldt. Vi mødte ikke selv sneen så meget andet, da vi sad lunt og godt i et hus inde. Men det snede faktisk lige efter vi forlod stederne, så kom sneen buldrende. Så vi oplevede ikke sneen ude i ligge højt ude i lejrene, men lige efter vi har været der er det begyndt at sne. Men der bor man altså i de her telte, meget primitive telte. Og jeg spoler lige frem her, så jeg har glemt at slette de andre her. Det her, det var den første flygtningelejr, vi besøgte. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Goran, han er eksperten. Men den ligger lige uden for Erbil, området der. Og der boede omkring 100.000 mennesker. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt, og det er flygtninger fra Kobani. Ja. Ja. Primært flygtninge fra Kobani, og det her, det var den første lille dreng, vi mødte faktisk. Vi fik lov at gå ind i lejren. Og han rendte rundt og græd udenfor i bare til i den her vinterkulde. Og forældrene, de havde travlt optaget med alt muligt andet, men det var simpelthen allerede det første blik, vi mødte os der. Der var sådan meget hjerteskærende at se den her lille gut. Men sådan så vi over det hele. I de her lejre, altså det, der har slået mig meget, det er hold deroppe alle de børn. Der er børn overalt i de lejre, når vi kommer derned. Og lige meget hvor vi kigger hen, jamen så er der børn, og dagligdagslivet dernede, jamen det er meget primitivt. Man klarer sig med det, man nu kan. Og den her lejr, den er faktisk okay. Den får hjælp. Der er lidt skole, der er I er ved at bygge fritidsklubber og alle de her ting. Der sker noget der i den her lejr. Det er faktisk en rigtig fin lejr. Solen skinnede også den dag, men selvom man tog solen væk, så var der lidt mere livsgnist,
i de her folks øjne, end vi så senere hen. Her klarede man sig godt, rimelig godt. Man havde også storbyen tæt på, hvor der var muligheder for at få arbejde, så man kunne forsørge sin familie. Så derfor så vi faktisk, gudskelov, en masse glade børn. Selvfølgelig så kommer de her mærkelige mennesker også på besøg i lejren, så vi er jo interessante. Så vi har jo sådan en hel stribe, der render rundt efter os i lejrene. Men den her lejr, den fungerer som en by, en teltby stadigvæk, men fungerer fint. Og familierne her, de klarer sig sådan rimeligt. De har selvfølgelig ikke ret meget, men de overlever sådan under forholdsvis rimelige vilkår. Der er det problem dernede. Der er jo enormt mange børn, der bliver født under den her konflikt, og mens folk er på flugt. Og den her lille gut, han er en af dem her, der er født, så han har ingen statsborgerskab nogen steder. Han er ikke registreret. Så han er statsløs, født statsløs. Han kan ikke rigtig få papir på ham. Han hører hverken til i Kurdistan eller Syrien, fordi der er ikke rigtig noget. Og det er der enormt mange børn, som bliver født under de vilkår. Hvad der skal ske med dem senere, det ved jeg simpelthen ikke. Men det er jo en problemstilling, som helt sikkert vi også kommer til at mærke herovre. Han har tabt sin far også i Kobani-krigen. Ja. Det der var alene. Ja, moren var alene om børnene, fordi faren han havde mistet livet. Men det mødte vi faktisk ufattelig mange historier af hele tiden. Der kommer til dem. Men her er alle de her dejlige flygtningebørn. Og lidt billeder af, hvordan livet og lejrene ser ud. Og I kan godt se, nu er der tørvejr og solskin, men hvis der nu lige pludselig har regnet 3 dage, så er det en stor mudderpøl, og ikke særlig rart. Der er det med de lejre, jamen vi mødte den her pige, som havde brændt sig på noget kogende vand, der var faldet ned over, men der var ikke rigtig muligheder for at få medicin og læge derinde. Og derfor får det her sår, det var fyldt med betændelse, får lov til, det koster penge at komme til lægen. Og det var en af dem, vi donerede penge til dernede, så hun kunne komme. Men det er lidt vilkår. Det er sådan ned igennem hovedgaden på den her. Vi skal lige starte op på. Nu er der pause. Pause. Og det er den her der. Jeg har huske lov til computeren, ikke? Typisk sådan det ser ud, men som vi kan se, der er rimelig ordnede forhold, der er lavet el, så teltene kan få el, og der er lejrlys, der er alle de her ting, så det er sådan forholdsvis ordentligt. Der var de her piger, dem fik jeg som fanskare. Jeg ved ikke, om det var fordi, at jeg var ham her fra det kolde nord, eller fordi jeg havde en masse Haribo-pose med slik i. Jeg ved ikke lige, hvad det var, men jeg har aldrig haft så mange fans. Det var jo dejligt. Så. Men her i de her lejre, der er som sagt, der er fritidsordninger, der er lavet nogle tiltag. Der er fodboldbaner, sportsbaner og alle de her ting, hvor folk ligesom kan klare sig, og der foregår et liv. Og det her, det ser jo næsten hjerteskærende ud, det her billede. Men faktisk så står han og kigger ind på skolen derovre i indhegnet og siger, hvad er vi for nogen? Så han har ikke holdt hverken ude eller inde. Her har vi en af dem, der hjalp os. Delchat. Jeg udtaler aldrig. Farsi. Ja, han er peshmerga. Ja, han er peshmerga i dag og ude og kæmpe. Men han tog sig fri til at følge med os lejrene og køre os rundt og sådan noget. Og det var i det hele taget helt fantastisk, hvilken opbakning vi havde dernede. TV skal vi også se, så vi er ved at række en fjernsyn klar der imellem teltene med en parabolantenne, der står her. Og jeg ved ikke, hvad de skal til at se, men de er ved at gøre klar. Men der er både ældre og gamle i de her lejre, og jeg tænkte tit, da jeg gik rundt dernede, stakkels ældre. Altså skal ende deres liv de her steder efter et helt aktivt liv. Altså, det er næsten hjerteskærende at tænke på. Her var en af de, vi mødte i en anden lejr, som havde mistet
jeg kan ikke helt huske det, mistede sin familie. Mistede sin søn, og det andet søn, han skærer på sygehuset, og han er død også. Ja, men det var jo det, vi mødte nogle gange, altså de her rigtig trange skæbner, hvor folk brød sammen, hvor de simpelthen ikke kunne være i. Og når man har mistet så meget, så er det jo meget svært at bære. Og som I kan høre så, jeg bliver selvfølgelig påvirket af de historier, vi fik dernede, frygtelig meget. Men jeg har jo altså det der sproglige filter på, der gør, at jeg altså ikke får den smasket lige i hovedet. Jeg får genfortællingen fra gårderen. Og det er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg har. Fordi jeg kunne se på gårderen rigtig mange gange, hvor hårdt det var for at høre på de her historier og skulle gennemføre dem til mig. Og så derfor tror jeg, at gårderen han havde det langt værre end mig mange gange på den her tur. Netop på grund af det her sprogfilter, jeg var udstyret med. Det her det er en anden lejr. Der har den kurdiske regering sponsoreret en masse byggematerialer, ånd og arbejdskraft. Men her er man ved at skifte teltene ud med nogle betonboliger, hvor man bare murer intimistisk op, så man kan få fast tag over hovedet og sådan noget. Og det virker rigtig godt. Men hele lejren, det var en stor mudderpøl. Og da jeg havde gået 3 meter i den lejr, så tænkte jeg, og havde simpelthen kaskader af mudder på min støvle, så tænkte jeg, her kan vi jo ikke gå rundt. Men det skulle folk. Og man fandt også ud af at hoppe fra tue til tue og så videre. Men det er en stor mudderpøl. De her lejre, de fungerer også okay, og de ligger også tæt. Den er nede i Sulemania-området, og ligger, eller på vej dernede af. Jeg ved faktisk ikke, hvor. Arbejde. Ja. Jeg har gården. Men de fungerer også okay, og mange folk arbejder de steder, men der er stadigvæk massiv mangel på penge til medicin især. Det er alle de syge, der er i de her lejre, som mangler medicin, og det er faktisk det, der gør mest ondt næsten hele vejen igennem. Det er behov for medicin og lægelig behandling. Ham her, den lille gut, vil jeg præsentere for. Hans far, han boede også i flygtningelejren. Han insisterede på, at jeg skulle tage et billede af ham og hans søn. Ja, fordi han kommer fra Kobani, og hans søn heller Kurdistan. Det er Kurdistan, ham her. Han heller Kurdistan. Så derfor har jeg også lige taget det med her. Fordi han har simpelthen givet sit søn navnet Kurdistan. Og det er en af også af de her lejre. Og der opstår jo købmandshandel og handel forskellige steder, eller på forskellige måder. Og derfor foregår livet alligevel i de her lejre. Selvom man ikke har noget, og selvom der ikke er, det er sørgeligt og alle de her ting, så kan man godt overleve i de her lejre. Den her lille pige, også fra Kobani, ja. Hun har dårlig hjerte, som I tydeligt kan se. Hun har hendes læber er helt blå, og hendes negle og fingre. Og hun er en af dem her, der højst sandsynligt vil dø, fordi hun ikke kan få lægelig behandling. Hun har ikke penge til medicin eller noget. Moren har mistet sin mand, og moren var alene med 3 børn og skulle forsørge dem. Og der er bare ikke noget. Hun skal til udlandet for at få den her operation, der kan gøre, at hun kan reddes. Og det får hun højst sandsynligt ikke. Det skal næsten være et mirakel. Hun får medicinen, hun bruger om måneden, cirka $200. Ja, $200 om måneden til medicin. Her er hendes mor. Meget, meget sød familie. Og hendes, den sidste søsken var der ikke, det er hendes lillebror. Eller storebror, mener jeg. Men der er tid nok til at sidde og tænke lidt over livet i det lejre. Her var en anden fyr, han er 5-46 år, og har nogle forældre, der passer på ham stadigvæk, som har 2 handicappede børn. Og de har været flygtet med ham. Han er spastisk lammet, og det var lidt frygteligt. Han lå der i sengen, og vi stod og snakkede, og jeg tog det her billede af ham, og vi stod på alle måder og snakkede om hans situation. Og så da vi skulle gå, så siger han, Gud hjælpe med farvel til os. Og han har ligget og forstået det hele, vi har snakket om, tror jeg.
Men hans situation er jo at bo i den her lejr. Han ligger og holder i den her pind for at styre sine spasmer, men er sengeliggende hele tiden, og de gamle forældre, de skal forsørge ham også under meget træls forhold. Her er hans bror. Han gik og grinede hele tiden. Hver gang han tog kameraet op, så der kom det der stenfjæs på, så jeg fik aldrig det her billede af hans store grin, fordi han var faktisk en meget lysten fætter. Hans forældre, de står her. Og nu er jeg jo sådan lidt nørdet i det her, også integration og sådan noget. De kunne jo godt være søstre, brødre og søskende, næsten søskende. Prøv at se, hvordan de ligner hinanden. Det kunne jo være derfor, at man får de her handicappede børn også. Det er i hvert fald noget, vi ser, hvis jeg sådan lige skal bringe en faglighed ind i det. Her kan I se, hvordan de opbygger gaderne og med mudder. Man har hævet husene op, så de ikke er så, får så meget vand ind, når der er ikke vand, der ryger ind, når det regner. Her har vi Mohammed. Her var også en lille gut, vi mødte, og ham og hans familie. Her var sådan en sød, stille fyr, smilende, og han byder os velkommen her. I ser gården, han er allerede rendt ind, der mudder, det hang jo tykt. Ja, det var ham på i dag også. Ja. Men, her er hans familie. Vi havde lidt tøj med og noget penge og sådan noget, og det fik de lidt af. En meget, meget sød familie. Barnet her blev syg under flugten. Jeg tror også, det var fra Kobani. Det var fra Kobani. Eller Berni. Og hvad hedder det? Det fik høj feber under flugten. Og der var ikke mulighed for at få lægehjælp. Og under den der flugt, jamen der troede de jo, at det her barn døde af sin feber. Men det resulterede i, fordi de ikke fik behandlet, at barnet i dag er lam for livet. De har fået muskelsvind, muskelsygdom, det er døv og har mistet sin talesprog på grund af feber. Og de er også afhængige af medicin og alt muligt andet, ligesom de mange andre. Men simpelthen bare noget, der kunne være klart med noget medicin under flugten, men fordi der ikke var læger eller noget, så barn det ikke så. De her lejre, vi har været i første, jamen, det var nede i omkring Sulemania og Arbel. Og vi kørte så op til Dohuk, provinsen, fordi det var sådan, der ville jeg frygtelig gerne op og se det, og det var også en af de ting, brugeren sagde med det samme, der skal vi op. Det var langt køretur, og deroppe, der kørte vi, altså vi havde ikke planlagt, hvilken lejr vi skal ind i. Så vi havde en, jeg ved ikke hvor mange der kender jeg, Bakhtiar, ude fra Rosenhøj. Hans bror, Hivar, som er inde ved sikkerhedspolitiet dernede, han havde taget fri for at køre med os derop. Og vi kørte rundt og ledte efter en flygtningelejr, nogle flygtningelejre, og kom til den her. Og den ser meget ordnet ud. Det er en lejr, som tyrkerne finansierer en stor del af ind i området. Og der bor alle de her mennesker, som er kommet fra, ned fra bjerget, Singal. Jeg siger det aldrig ordentligt. Undskyld, det var ikke tyrkiske region, det var tyrkiske hjælpeorganisationer. Hjælpeorganisationer, ja. Men hvad er det hedder? Singal? Ja. Ja, sprogspasser. Men de her flygtninge, det var primært flygtninge derfra, og de kommer ned til den her lejr, og den er meget ordnet. Den er meget i orden. Der er kørt stabil grus ud, så de ikke har det her mudder. Der er vand, der er alle de her ting. Men der kommer altså de her flygtninge, der har siddet oppe på bjerget her i 5 måneder, og skal komme sig igen. Den her pige skulle vi ind og besøge. Der kan I se lidt, der er gas, der er varme, der er de her ting, så det er sådan set meget ordentligt lejr. Der er sundhedscenter og sådan noget. Jeg tror, det var de pæneste forhold, vi så nogle steder dernede. Men de her børn, de udtrykker jo noget. De er faktisk lige kommet ned fra bjerget dagen før og har haft deres første nat i lejren, da vi møder dem. Og det skete flere gange, hvor jeg gik rundt, og brugeren også,
men hvor de så også fremmede, så begyndte børnene at græde. De er tydelige, de har været udsat for så grimme ting, så bare det at se fremmede, det reagerer de på. Og vi var inde ved den her familie, og de har sovet deres første nat i teltet her. Og de her bedstemødre, eller hvad det er, jamen de er altså forsørger for de her børn, for forældrene er blevet dræbt af IS under den her flugt. Og de har ansvaret for de her børn. Og man kan jo tydeligt se, at billedet det viser også nogle andre flygtninge end dem, jeg har vist i de andre lejre. Her var historierne meget, meget grumme. Og i det hele taget, så de historier, som jeg har fået på den her tur, har været så meget mere grum end noget af det, jeg har hørt på mine andre ture. Man kan sige, at dem, jeg har mødt i det østlige Tyrkiet, de er flygtet fra den syriske borgerkrig generelt. Men de her mennesker, de er flygtet fra etnisk udrensning. De er personligt forfulgt. De har oplevet så grumme ting, så de næsten er ubeskriveligt. Og det er også det, børn og de voksne reagerer på her, eller tydeligt viser i deres ansigtsudtryk. Det her, det er den ældste far, eller bedste far i den her lejr. Han var også syg og havde behov for medicin og de her ting. Og det er jo grumme forhold, de kommer fra. Når du nu siger, at de kom ned fra bjerget, hvis jeg må bare spørge dig. Alt det, I vil. I må gerne afgive. Nu siger, at de kom ned fra bjerget. Ja. Hvad lavede de på bjerget? Levede de deroppe, eller var de flygtet op på bjerget? De kom fra den her by, Shingal, og blev omringet af IS på et tidspunkt, og for at undgå IS massakrerede dem, så flygtede de op på bjerget der i sommer. Okay. Og det var faktisk en af årsagerne til, at vi gik i krig mod IS. Det var for den her episode blandt andet. Så de levede jo ikke på det? Nej, de har levet op under presendinger i 5 måneder. Okay. Under åben himmel, op i det her kolde noget. Så der har ikke været noget som helst, og de har sultet, de har frossen, de har alting. Nu skulle jeg få tilfælde, fordi de ezidiske folk, som ikke er muslimer, og ISIS var, de har forfulgt dem, og det var deres formål at fjerne dem og udholde dem. De er folk, som de er kurder, men de har ikke islam som religion. De har deres egen religion. Det er folk forfulgt. Ja. Derfor ser ISIS dem som legitim mål. Ja. Okay. Og det er bare hele de her lejre meget præg af, når vi rammer ind i dem. Hende her, det er en 17-årig pige. Hun har 3 søskende, og der er sket det også, at hendes forældre er blevet dræbt af ISIS, eller ISIS, eller Daesh, eller Dawla Islamia, eller hvad vi nu kalder dem. De har mange navne. Men Islamisk Stat, jeg har lidt svært ved at kalde dem en stat. Så, men... Eller islamisk. Hvad? Eller islamisk. Islamisk er ikke, det heller ikke. Nej, det er heller ikke. Men hendes forældre er også blevet dræbt af dem. Og hun har så været forsørger for sine søskende og siddet og klaret sig op på den her bjergtop og levet under en præsending og klaret sin forsøgt at overleve. Så man kan sige, at hun er hurtigt blevet voksen. Alt for hurtigt. Her har vi en anden af hendes søskende også. Den tredje mangler jeg lige. Haribo har gjort sit indtog. Den her gut, han var også helt palle alene i verden. Hans forældre og hele hans familie var også blevet udslettet af ISIS. Og de andre i lejren, de havde sådan 2 sejre ham på skift. Men han har også mistet alt, og alligevel så smiler han. Så det gør noget. Her er Hiva, Bakhtiars bror, og han var helt fantastisk ved os. Altså, han har kørt os rundt og serviceret Goran og jeg. Den kurdiske gæstfrihed, den bliver altså svær at slå. Om så jeg lægger mig det i selen. Jeg har noget at leve op til. Der skal jeg godt nok øve mig. Det har været helt fantastisk at opleve den villighed til ligesom at
vise mig rundt og sørge for, at jeg havde det godt. Der har vi nogle andre af de her Kobani-flygtninge, eller Shingal-flygtninge. Den her lejr, den er som sagt rigtig fin. Den er okay. De er så grumme, men de lever. Der bliver taget hånd om dem, så godt man overhovedet kan. På mange måder. Vi mødte den sidste kategori lejr her, efter vi kørte derfra, og den tror jeg også gjorde rigtig, rigtig stor indtræk på Goran, da vi var der. Vi kom til det her. Det er de her spontant opstående flygtningelejre, som ingen som helst hjælp får. Der er mange af dem. Og den her beboelsesområde, eller hvad man kan kalde teltlejr, den rummede ca. 20.000, som bor på den her måde. Der er altså her, der ikke er noget vand. Vi mødte folk, der ikke har været i bad i en 3-4 måneder. Toilettet, der er gravet et hul i jorden og sat lidt præsending om, og så et bræt over, så man kan gå ind, og så dækker man lidt til på noget. Man har ikke nogen ordentlige forhold. Teltene, på grund af det stof, jamen de er helt mørnede, så de rådner væk, så der kommer blæser ind, og regn kommer ind, når det er. Og det er meget svært at gå rundt i de her lejre. Det er virkelig hårdt. Og efter sådan bare 20 minutter, så tænker man allerede på, jeg skal ud herfra. Det er simpelthen ikke til at holde ud og se den her nød og elendighed. Goran sagde det meget godt på et tidspunkt. Han sagde, for helvede Henrik, hvordan skal vi gøre verden forståelig, hvordan det her folk lever? Det er ikke til at holde ud. Hvordan skal vi gøre det? Og det er de her meget primitive. Og det der er værst, altså, man kan ikke få hjælp. Man kan ikke få fat i, man kan ikke få varme. Man kan ikke lave mad ordentligt. Der er ingenting, der fungerer. Man har ingen støtte nogen steder. Og I kan se bjergene oppe bagved. Det er oppe for Dohop. Og der er koldt der. Og lige efter vi har været der, så er der altså også masser af sne. Her har vi et køkken. Jeg nåede ikke at fik stillet skarpt ordentligt. Jeg troede, jeg havde gjort det. Men de gik der og sagde, jamen, hvordan skal vi overhovedet kunne holde os sunde og raske, når vi skal lave mad under de her forhold? Der var et køkken på 5 familier. 5 familier? 5 familier. Ja. Og det er mudder, der er derinde, altså plastik, der er spredt ud. Og sådan noget. De hygiejniske forhold, de var forfærdelige. Der er hammerkoldt. Børnene havde næsten ikke noget tøj på. Jeg havde skiundertøj på. Jeg havde lange bukser, stor jakke, trøje, det samme med Goran. Det var mega koldt. Men børnene havde næsten ikke noget tøj på. Der er ingen varme inde i. Man har ikke råd til de her varmeapparater. Hvad med drikkevand? Drikkevand også, det er noget, de henter. Der kommer. Det er noget, de henter op i byen, så vidt jeg husker i den her. Der er ikke indlagt noget. Nogle steder, der har de sådan nogle store beholder centralt, som der bliver fyldt på, men det var ikke noget at komme i den her lejr. Der var vist et par enkelte, men ikke noget særligt. Og det her, det smerter mig simpelthen så meget, at de her ældre mennesker, de skal ende deres dage under de her forhold. Jeg har selv 2 forældre, som er syge og gamle efterhånden. Og vi har jo vores danske sundhedssystem, som vi, selvom vi brokker os over, skal være rigtig, rigtig glade for. Fordi tænk at ende sine dage sådan her. Der har man ikke fortjent efter sådan et langt liv. Og hende her, hun var blind. Ifølge hende, der sidder inde i teltet der. Hun var blind og kunne ikke rigtig se, så sidder derinde og havde ikke rigtig så meget familie til at hjælpe sig. Og det er jo bare på den måde, der er. Det er hjerteskærende at se på. Jeg har dem også her. Han har det, vi vil kalde en ordentlig kost herovre. Men prøv at kigge på hans blik. Prøv at se ham her. Han har levet sit liv. Prøv at se hans hals.
Han har en historie, tror jeg. Men fantastisk, men tænk at skal bo sådan. Der har vi det billede igen. Det var en af de her, ofte så vi de her børn rende rundt med bare tæer. Men det her det er en pige på, hvad er hun, 10 år? 7-10 år. Ja. De er simpelthen helt opsvulmet af kulde og helt blå og deforme og alt det her. Men retter rundt der, har ikke råd til sko ordentligt og alle de her ting. Der er simpelthen så koldt. Og jeg kan huske fra en af mine ture til det østlige Kurdistan, eller østlige Tyrkiet, Kurdistan, jamen der var jeg ude og dele noget tøj ud til en. Og jeg var henne med en far, der stod der, og han fik en masse børnetøj. Og så stod han og kiggede på mig, og så siger han, jeg er rigtig glad for det her tøj. Det skal du ikke være i tvivl om. Men jeg har brug for penge. Hvad nytter det, at jeg har varmen, når jeg fryser ihjel? Jeg vil altså hellere have noget at spise og så fryse. Og det er nogle gange det, når jeg kører rundt i de her lejre. Jeg tænker på, altså vi samler masser af tøj ind af godhedens skyld. Men de her mennesker, de har behov for penge til at ligesom at bestemme, hvad har den familie mest brug for. Nogle har brug for medicin, helt vildt for, at deres børn kan overleve. Andre har brug for mad, eller varmeapparat, eller et eller andet. Og derfor er jeg sådan lidt med, at selvfølgelig tøj er fantastisk at sende ned, men når folk sulter, og det gør de har ingenting, så er det altså vigtigt, at vi alle sammen donerer nogle penge. Og når man ser de mængder, krigen i Syrien og Irak har jo genereret over 10 millioner flygtninge. Vi lever under de her forhold, og uanset hvor man er politisk, jamen, hvis man er træt af flygtninge i Danmark, så ser jeg for det læder op og betale nogle penge, så de kan leve et anstændigt liv dernede. Fordi hvis man sulter, så vil jeg rykke mig efter noget mad. Og det er logik for perlehøns for mig. Og der er så meget brug for penge dernede. Så jeg håber, at danskerne er, og det er vi er også gavmilde, men vi kan gøre det meget bedre. Virkelig bedre. Og der er så meget behov for det. Og de her stakkels børn, altså. Hold nu. Jeg kom sgu til at se gården, da jeg kiggede billederne igennem. Jeg har ikke ret mange billeder med det kurdiske flag, sådan det var overalt. Jeg ved ikke, hvad der lige er sket. Nu fandt jeg ikke. Men her har vi også nogle af de børn. Den her mand, han ligner næsten en af de 3 vise mænd. Han havde 15 børn, som han skulle forsørge, og det er hans børneflok. Og det er jo måske gået rigtig godt, hvor han har haft sin landsby, men nu bor han derude, hvor der ingenting er. Det er altså noget af en opgave, den her mand har. Men 15 stykker. Jeg ved ikke, hvor mange koner han har haft til det. 3. Hvad? 3? Okay. Ja. Men han har gjort det godt i hvert fald. Har man ikke noget, der hedder prævention dernede, eller må man ikke, eller vil man ikke? Jo, man har, men der er mange ting, man må måske ikke, og man gør det ikke. Men for ham her, der handler det jo tit om, de her, der bor ude på landet og sådan noget, at man skal have nogle børn til at forsørge en, når man bliver gamle. Der har man familien til at forsørge en, og det er det, der er vigtigt. Herhjemme, der har vi gjort alt det skattepligtige, og så har vi en masse omsorgspersoner i kommuner og regioner, der klarer de ting. Men hernede, der har man kun familier. Så det er vigtigt at have mange børn, der kan ligesom passe på en, når det er. Og det er jo nogle andre forhold. Hvis jeg nu giver 100 kroner til det gode formål, hvor mange kommer så reelt derned? Der har vi jo Asti, og det er også en af de ting, jeg lige lovede at sige her, inden jeg holder. Det er, at der kommer en indsamling her, og vi sagde meget imod. Der var også en, der spurgte mig, kan vi sende nogle penge til dig, Henrik? Jeg er ikke en nødhjælpsorganisation, og jeg gør ikke de her ting. Når jeg er dernede, så er det fint nok, at nogen de sender lidt mobile pay, og så
vi går rundt og giver penge direkte til dem, vi synes dernede. Men i det daglige, der har jeg ikke tid eller mulighed eller noget til det. Der har vi jo gudskelov de her foreninger, som vi står herude i dag, og de kan bedre svare på, hvor meget der går. Men jeg tror næsten, det er faktisk 100%, ikke? Ja, det er ubeskåret. 100 kroner, 100 Ja, fuldstændig 100% den offring. Og det er det, der er det bedste ved de her små frivillige organisationer, jeg kender så mange af. Fordi de er frivillige arbejde. Der er ikke nogen, der skal have lønkroner, der er ikke nogen, der skal have noget som helst. Så det hele, det går lige derned. Og derfor er det også, at når jeg rejser dernede, jamen så når folk de læser mine historier på Facebook og sådan noget, så sender de nogle penge, fordi så ved de også, at vi hæver dem lige, og så går vi direkte ned og giver dem. Der er ikke en mikrokrone, der går tilbage. Det er det samme med de her frivillige foreninger. Og de frivillige foreninger, de kommer tit og ofte, hvor hjælpen ikke er ret stor i forvejen. Jeg kan i hvert fald se, at der er et meget stort behov for noget fodtøj. Man samler masser af tøj ind, men hvorfor samler man ikke fodtøj ind? Det gør man også. Der ryger også masser af fodtøj med. Stort set alt, hvad der hedder tøj, kan gå under det. Tæpper, soveposer og alt sådan noget. Det hele går ind. Problemet er, fordi det er måske omkring 5 millioner kurder i irakisk Kurdistan, men nu har de 2 millioner flygtninge, og de kan ikke kapere. Det er stor belastning for kurdiske folk også at forsøge alle de mennesker. Derfor de har brug for alle andres hjælp og donation. Det er også det, når vi donerer tøj derned, så er det rigtig dyrt. Og hele det der distribution dernede, ikke? Nogle gange, hvis man skal sejle derned i området, så er det 60-70.000 kroner for en container. Der kan man altså nå rigtig, rigtig langt for, hvis man giver de penge derned. Der kan man nå at købe så mange ting. Men selvfølgelig er tøj også en god ting. Ja. Prøv at se, hvor beskidt de er. Men prøv at se, hvor koldt det er. Folk går med store jakker, puster i hænderne og trækker kraven til. Det er mega koldt. Koren sagde på et tidspunkt noget meget godt her, eller ikke noget meget godt, men han sagde det meget godt, da vi stod i den her lejr. Henrik, jeg skal ud nu. Jeg føler, at min mave den slår sig sammen, min hals den snører sig sammen. Jeg kan ikke holde ud mere. Hvad fanden skal vi gøre ved alle de stakkels mennesker? Jeg er magtesløs. Og det er lige præcis det. Her, man kan næsten ikke gøre noget. Det er bare, det er så massivt og så stort behov for hjælp, der er. Og ligesom kunne skaffe midlerne til bare et lægebesøg. 500 kroner for et lægebesøg. Det er uden blodprøver, uden noget som helst. Det er bare for at snakke. De her mennesker, det er nogle af dem, der har hjulpet mig på turen. På alle mulige måder. Jeg skal afsted igen. Helt sikkert. Om det bliver til august eller om før august, det ved jeg ikke helt endnu. Hvad? Før august, siger du? Det er fantastisk varmt her. Men jeg skal afsted igen, og jeg må indrømme, at Kurdistan, det er, der kan jeg sgu godt se mig selv. Det er altså et fedt land. Jeg har aldrig følt mig så godt tilpas noget sted i verden. Det allerbedste. Jeg skulle ikke rende rundt og kigge efter de her IS-folk hele tiden. Der var ikke nogen af dem. Det er altså bare rart for sådan en heroppe fra som mig, at jeg ikke skal have den. Det har jeg prøvet rigeligt af. Men helt sikkert, jeg er rigtig glad for Kurdistan, og jeg ville ønske, at jeg havde taget mine 2 drenge med på den her tur, fordi der var også sikkert dernede, og der var også fantastiske oplevelser, ud over alle de her ting. En ting er flygtning, men når vi havde fri for det, så er det kurdisk folk, det er jo fantastisk. Så jeg har følt mig meget, meget velkommen. Så alle mine gode venner heroppe, som har hjulpet, dem tænker jeg tit på og skal derned igen. Flere af dem er i krig nu mod ISIS og kæmper ved fronten hver evig eneste dag. Og jeg håber, de klarer det rigtig godt og får dræbt rigtig mange af dem, for at sige det rigtigt. Men jeg har lovet at sige fra Asti, at hvis I nu får lyst til at donere nogle penge,
jamen så er ASTI klar derovre, og de går altså 100% ned til de her områder, og ned til, hvor der er mest behov. Vi afleverer selv de penge til flygtninge, så de skal være 100% sikre. Sidste gang, da vi havde arrangementet, så vidste jeg, at Henrik og Goran var dernede. Så har jeg kontaktet dem, fordi det er så dejligt, når man har Viber, så kan man godt ringe og sige, fordi vi har samlet omkring 10.000 kroner sidste gang, selvom i søndag. Og så, det var så dejligt, de kunne godt tage imod 7.000 med de samme dengang, de var i Kurdistan, og dele den til de grupper, som havde mest behov for det. Så vi gør det igen og igen, og vi håber, at alle kan bidrage lidt til de stakkels folk. Tak for jeres deltagelse igen. Men jeg vil slutte af med at sige, hold op, der er meget nød og elendighed i verden. Altså en af de ting, der er gået op for mig ved at rejse ud til de her brandpunkter, som jeg efterhånden har gjort nogle gange, det er, at hver evig eneste gang jeg kommer hjem, og tænker jeg bare på, Gud, hvor har vi et godt system herhjemme i Danmark. Vi glemmer at værdsætte det, vi brokker os alt for meget, men helt ærligt, vi har så godt. Og vi har også nok at give af, så send lidt ud. Så tak fordi I vil høre på mig, ja, slut. Tak, at du har hjulpet mine folk i Kurdistan, Henrik, hvor du går ind forskelligt. Og tusind tak, Henrik. Undskyld, jeg har glemt at købe en buket blomster, men jeg lover dig. Jeg skal nok... Send de penge dernede i stedet. Okay. Og nu kan vi godt og I må gerne tage jeres stole med, og så drikker vi noget kaffe og til Michael, som Zotta har doneret. Hvor dejligt. Og jeg godt lige have lov at sige, at vi har jo en lille husflidsbutik her i Kulturhuset. Jeg åbner der ind til, hvis nogen vil ind og kigge. Ja.